og velkommen til denne her video. I dag er jeg med. Og hvem er du er? Jeg er Alexander. Og jeg er Chris. Og vi skal i dag kigge lidt på lidt forskellige One Piece. Vi skal åbne starterdækket det nye Luffy Ace. Jeg tror det er starterdæk 30. Så Ja, det er nummer 30. Det kan jeg huske appen. Ja, så det skal vi blandt andet åbne. Og så har vi en dobbeltpack, og så har vi også en enkelt lille pakke med noget... det er 13'eren, det tror jeg det er. På japansk. Det er med at være, at vi får det specielle manga-kort af Luffy og Ace. Ja, altså, ja. Og der kan jo i princippet også være manga kort i de andre pakker. Men Det kunne være fedt. we never know. Altså, det er farfetched. Det er vi kan kun håbe. Og så har vi også købt nogle modder og noget. Det er noget, vi har købt på nettet. Jeg henter lige herovre. I hvert fald 2 modder, en til at spære, og det er med at fun fact, det er med jeg læser faktisk selv rundt. Og her for nylig, der er jeg nået til bog nummer 17. Yes, og nu er Chris tilbage med tingene. Yes. Så lad os begynde. Det første vi har her, det er sådan en lækker modde her. Jeg ved ikke, om det giver bedre mening hernede. Det gør det måske. Der kan man se lidt forskellige her. Der. Nej, ud. Ja, vi har Frankie heroppe, og Zoro op. Der er også Jinbei. Chopper. Ja, Jinbei heroppe. Oppen her. Og vi har faktisk også Brook. Og vi har en Luffy inde bagved her. Har vi hende. Putte opvendende. Det er jo den første. Jeg kan give det lidt også. Den venter jeg med at pakke ud. Jeg kan sindssygt meget lide. Og så har vi lige en fin lille modde her også. Der kan man se, hvem der er i her på siden. Det er live action. Det er live action. Ja, simpelthen en standard modde. Ikke noget fancy. Netflix. Det er lige ud af landevejen. Vi skulle bruge 2 modder. Jeg købte en der kostede lidt, og så en der lige var billig. Det var lidt for hyggens skyld. Men hvad så? Jeg mener, Chris ser animeen, Det er rigtigt. men jeg læser. Ja. Og han er snart jeg tror, er du ikke de 200 episoder? 210 afsnit inden, cirka. Okay. Ja, vi er lige kommet til et nyt ark, hvor man møder Foxy blandt andet. Jeg er i hvert fald nået til, hvor de mod Wapol. Wapol, ja. Munch. Lobby. Yes. Nå, men skal vi også lige kigge her på... Jeg har også været i gang med at købe nogle sleeves. Den første, det er sådan en lille personlig favorit. Jeg tror ikke, det er som sådan en fan-favorit. Men jeg synes, det er en virkelig fed scene, det her med Enel. Hvor han, lad os sige på den måde, uden at spoil for mig, finder sig i en situation, hvor han ikke set. Jeg er i hvert fald langt foran, hvor jeg er. Ja, præcis. Og så har vi lige Shanks, der bare står og ser lidt, hvad tager jeg ud her. Jeg tror ikke, det er en helt gamle Shanks. Det er måske sådan en mellem. Han ser ikke gammel, han ser heller ikke ung ud. Det tror jeg også. Ja. Den synes jeg også var rigtig fin. Vi kunne desværre ikke få fat i Ace og Luffy, fordi at de bare rykket væk. Fordi jeg tror, det er bare noget, folk de godt vil have. Det skal de bare bede om. Men vi er kommet til noget pakkeåbning, ikke? Yes. Jeg skulle lige få til min ordre til at passe, så jeg ikke skulle give penge for fragt. Så derfor valgte jeg lige at købe sådan en pakke med her. Og det sjove ved det her sæt, det er jo faktisk det ene af det sæt, hvor der faktisk er nogle af de kort, der er allermest værd. Og de er faktisk også meget værd på japansk. Og så har de virkelig nogle fede designs. Ikke fortalt mig noget om? Nej, det har jeg ikke.
Men for eksempel, blandt andet kan man få en Red Luffy leader her i. Og hvis man kan få graded ham til en 10'er, så er han over 100.000 værd. Det Blandt andet. er vildt. Lad os prøve at åbne. Og det blev clean cut. Jeg har noget med, at jeg gemmer lige den første pakke altid, jeg åbner. Eller hvad for de pæneste pakker, jeg åbner. Det er det, du gør. Det er de ting. Ligger den her. Håber, vi får noget godt. Lad os prøve at se. Nu kan jeg ikke lige huske navnene altid, når det er på japansk. Ja, det er Vegapunk i hvert fald. Jeg husker det. Jeg kigger bare på hvad jeg kan. Det er et eller andet. På et stagekort. Og en af Marine Dudes. Ja. Ham ved jeg heller ikke, hvad jeg hedder endnu. Det ved jeg. Hvad har vi så ind under her? Der har vi en Zoro. Okay. Og det er faktisk et flot kort. Det kan jeg godt lide. Det er et stabilt rare card. Den får bare lige så. Stille og roligt. Og det er jo så også det, der er med japanske pakker. Der er kun hvad kan man sige? Der er kun 6 kort i. Godt. Ja, men det var faktisk en fin nok pakke, Alexander. Ja. Det synes jeg. Det er jo det, man kan forvente. Altså det er jo. Ja, og så har vi den her double pack. Den her double pack set 11. Men selvfølgelig, det er jo OP16. Den her, den kommer af. Det nye. Ja, det er skørt. Ja. Og den har vi også åbnet en helt booster box af. OP 14? Nej, det er 16'erne. Og du sagde? Ja, det var 16. Jamen, jeg har også fået åbnet 14 og 15. Jeg har bare ikke lavet video med det. Jeg har heller ikke styr i sætsene. Nej. Men det er sådan en her. Bum. Den ser fed ud. Godt bag. Åbner vi her. Deri. Der er der sådan en sjov lille en. Det er sådan en Done pack, så vil jeg huske. Special Done. Og så er der en pack og en booster pack. Det var det. Det kunne være så et guld. Et gulddon? Ja, gulddon. Okay. Ja, det er rigtigt. Hvad skal vi starte med? Skal vi starte med Don? Ja. Okay. Nej, det skal vi ikke. Okay, det kan godt. Okay, så åbner vi de her almindelige pakker. Og som jeg nu har set, jeg har set mange videoer med de her. Og det er ligesom om, der er hits i hver anden af min oplevelse. Men nu må vi se, om der er noget i vores. Ja. Så. En Otama. En tror jeg faktisk, jeg har nok af. Jeg er ved at samle sammen til et Yamamoto. Ja. Build. Please. Han er også Easy Build. Og Sanji. Bartolomeo. Kuma. Rockstar. Nagai. San Agur. Jeg ved ikke, om man skal sige sådan. Crocodile. Hvad har vi? Har vi også noget? Har vi Marineford, og så har vi... det kan jeg godt huske, Peter. Ja, og så har vi The Prisoner. Ej, den er flot. Den er fed. Det er en af dem, som jeg synes, der ligner AI. AI. Jamen, den er meget fancy. Jeg tror faktisk, det er et godt hit. Jeg kan ikke huske, hvor meget den står i. Læg det bagefter. Det kan vi gøre. Ja, men indtil videre, så ryger det i sådan en her. Ja. Det er det værd. Og det er jo også alt art. Det var så heldigt. Den er god. Den er jeg glad for. Den er fed. Godt. Skal vi se, om vi er lige så heldige end nummer 2? Ja, hvad nu hvis vi får en til af det? Nå ja, det vil egentlig heller ikke gøre noget. Det vil være
Det er sygt. Det var rigtig godt kort, det der. Jeg husker det. Få det med i motordækket. Jeg selv. Det tror jeg faktisk godt, man kan. Bare gør det. Ja, nu må vi se. Jeg ved ikke, hvad den ligger i. Nå, vi kører igen her. Donka Shot Dolphamango. Eko Moria. Asuki Oden. Quill. Ham ved jeg har mange af. Galan. Ham kender jeg ikke. Galdino. Og ham. Fuck is our savior. Sengoku. Hvad står der? We changed this from sneaky to flashy. Har vi her. Er det så nu, vi begynder at komme noget spændende, måske? Det er i hvert fald en SR. Kinemon. Det var også en af dem, du manglede. Nej, jeg har. Men det er okay. Stadigvæk okay. Det er, altså man skal aldrig brokke sig over et SR-kort. Ja. Det kommer jeg ikke til. Det er altid godt at have SR-kort, fordi man tit mangler dem. Der var også... Det er også sindssygt. Og der, hende her, tror Det er jeg, faktisk ret svært at få fat på. Katarina Devon, tror jeg også, jeg har i forhold. Ja, Men derfor kan hun, det er der rigtig mange. derfor kan hun godt lige få en lomme, og det kan den her event-ting også. Men jeg vil sige, den der Yamamoto der, tror jeg faktisk næsten er hele pakken værd. Ja. Ja. Det er lige, jeg tror, det er faktisk lige før, den betaler sig selv hjem, pakken. På det. Det kunne være fedt. Så har du faktisk ikke betalt for noget. Nej, så har vi done. Done. Lige sig, jeg har held. Ja. Og den skal man nok, det kan godt være, at jeg skal åbne her. Det er det der med, at der er ikke så mange kort i, så jeg kan ikke bare gøre det, jeg plejer. Done card. Det ved jeg ikke noget Men om. den er fed. Jeg kan godt lide den. Hvis den havde været guld, så kunne den godt have været en toploader værdig. Jeg håber på en guld. Det ville være så fedt. Det kunne være fedt. Godt. Jamen det var jo faktisk første del. Det var alt det blandede. Og nu skal vi til det lidt sjovere. Starter-sættet. Luffy Ace, yes. ST30. Yes. Og det har jeg har faktisk allerede testet det rigtig meget af. I en sim på nettet, jeg har fundet. Ja, det hedder Straw Table. Straw Table, ja. Jeg har kun spillet en kamp med det. Nå, okay. Jeg har også kun spillet en kamp færdig. Okay. Og der må jeg sige, det er virkelig et godt dæk. Altså, det er meget det har vi. Ja, vi har ventet på det nu. Ja, jeg tror, vi har nok ventet på det i, ja, var det næsten 2 uger. Næsten 2 uger. Ja, det er i hvert fald de 2-3 uger. Godt. Yes. Jeg sætter den derovre. Yes, og så som det er med de her starter packs, så følger der altid sådan en ligesom sådan player, så man kan lære spillet at kende, og så kan man bruge den som modde også. Ja. Det har vi også gjort. Fordi Ja, men det gør vi ikke. Ja. Nej, det er derfor lige, at købt de nye modder der, og det får vi for at stoppe med det. Ja. Skal vi starte med den første med pakken? Vil du gerne starte med pakken? Ja. Det kan vi godt. Der kan vi se, om vi får det style leader. Man får den her, det er jo det basic sættet. Alt det, der er i den her, det er garanteret, fordi det er sådan, at sættet er. Det får alle. I den her, der kan det være lidt forskelligt, hvad man får. Det kan være typisk nogle af de her kort, der er her i. Det kan være noget altart. Det kan være noget... Det kan også bare være, hvor de lige har fået lidt foil, så de sådan lige glemmer lidt, så de får lidt mere... De bliver lige spliffet lidt op. Men nu lad os prøve at se, hvad det er, vi kan få her i. Jeg håber sindssygt meget, at vi får. Ja. Jeg overvejer lidt i fremtiden, når man skal til dem her, til de her små pakker, om man bare skulle køre en saks. Jeg tror, der er saks. Tror jeg også. De andre, der kan jeg godt lide at bruge... Ja.
Lad os se, hvad der er i. Godt. Okay, jeg kunne allerede se et Ja, shiny event der var kort. noget interessant i hvert fald. Godt, vi har dem her. Jeg så, der var et shiny I- event kort. Ja, og jeg tænker lidt, alle dem her, de skal i en toploader. Bare for hyggens skyld. Ja. Men lad os prøve at se. Vi har Ace med And you get yourself in a big trouble. Okay. Det var sådan, okay. Hvad var den næste her? En Marco. Det er tegnet. Og det er et kort, jeg faktisk er rigtig glad for. Det er sådan et Defender-kort. Og det Defender-kort, det er rigtig godt, fordi ham kan man få i spil igen, hvis man trasher et kort i ens hånd, der har 6.000 i damage. Var det ikke Og så kommer han på banen igen. To hvad? Nej, det er kun et kort. Okay. Det er bare et kort, der har 6.000 damage. Den skal i hvert fald... Så lad os Det sidste. kort. Det sidste kort... Okay, det er så alt art alle sammen, tror jeg. Buggy! Ej, den er jeg glad for. Jeg kan jo godt lide Buggy. Du kan jo i hvert fald skifte to ud med de to shiny her. Det er i hvert fald det er gode kort. Jeg kan godt lide dem. Jeg tror, de alle sammen, de skal alle sammen i min mappe. Jeg tror, De skal ikke i dækket. Jeg tror i hvert fald den, der er ved støtte til Fart Marco, den er i hvert fald ret god. Altså, Tror jeg. de er ret gode alle sammen, faktisk. Ja, Buggy er sådan en relativt billig blokker, der har også en evne, jeg også godt kunne lide. Ja, det er i hvert fald godt at angribe meget hurtigt. Det er de. Og været i gang med at se lidt et video med, hvad der var i det. Jeg kan ikke helt huske det. Nej. Ja, jeg sidder bare lige og kommer med min toploader der. Og du kan bare lige take it away. Alexander. Har vi? Ja, Alexander, han ved ikke, hvad han skal sige. Er det også helt okay? Ja. Det er også næsten den første video, vi har lavet. Ja. For vi har lavet en, som vi har, slettet igen, fordi at der var lige lidt møntet. Og sådan er det nogle gange, når man ikke lige har helt at styr på det. Nå, skal vi lige hurtigt kigge på dækket? Yes, og vi tager en nøje lille producering af det her dæk her. Nu er det jo rart, jeg har spillet med det, så jeg kan godt huske det. Jamen, det der er med det her kort her, det er, at det giver damage, hvis man har nogen på banen, der er over 7. Men det er så det, hvor det er med det her dæk. Man kører bare generelt rigtig meget. X2. Ja, det gør man. Og det er godt, at det er og det er godt, vi har mange af de kort, der bare har 5.000. Jamen, det er det. Og det her, det er også et virkelig flot kort. Jeg tror, vi ikke... Jeg tror, vi fik et kort af Ace, men vi fik ikke alternative fart af det. Nej, det gjorde vi ikke. Og det her Luffy-kart, det er virkelig godt at spille med, fordi at han kan nemlig rest en modstanders blokker, og så angribe direkte, eller gøre sådan, at man så kan angribe blokkerne. Det synes jeg, det er rigtig lækkert. Og det er virkelig et flot design, at det er et SR-kort. Og det koster også kun 4. Det her det er så en af dem, jeg sådan er mindst glad for. Men det er altid godt at have nogen, til man kan lige kigge lidt i bunken. Yeah. Det skal man ikke brokse over. Og så har vi Whitebeard her, Edward Newgate, som der faktisk buffer alle der har plus 6.000 damage. Så kommer man faktisk op på de 7 på en anden måde. Så man kan hæve ens damage.
Ja, men det koster altså også lige 8. Det er det. Det er Det er dyrt. et late game kort. Det er der ingen tvivl om. Og jeg tror, det bedste taktik der, det er bare ved, ja, når det er med, at du har sådan til sidst i gamet, så spiller du det der kort, og så attacker du bare med hver af de Ja, præcis. 6, Ja. som er nu blevet til Præcis. 7.000. Og det er meget det, man gør i det her dæk, det er, at man buffer sine 6.000'er, så de bliver stærkere. Og så har man også lige lidt, så man kan komme igennem forsvaret med dem. Det er rigtig fint. Ham her, Yoso, han er mest det der kort, sådan kort. Han har en god counter. Han har 2.000. Og han har de der 6.000 i damage. Det er vigtigt. Det er ikke rigtig nogen andre ting, han kan. Det er bare, han er bare en tank. Dybest set. Det er også fint nok. Genbag igen. Så kan du trække nogle ekstra kort på de 6.000'er. Det er også godt at have. Dem har man også 4 af. Man må have 4 kort af samme kort i dæk. Det er max. Og så har vi Marco her. Det var en af dem, du rigtig godt kunne lide. Ham er jeg også glad for, ja. Fordi han kan ligesom komme ind i kampen igen. Og ham her, han er også en rigtig fin en. Han kan negate, altså gør, at der er sådan en effekt. Hvis der er en effekt for modstanderen af, så kan man trash ham her i stedet for, og så lade andre kort være på banen. Så det er faktisk ret brugbart. Buggy, den billigste blokker, vi har, også har nogle egenskaber i forhold til de 6.000'erne. Også rigtig godt. Og glad for. Crocodile, en virkelig stærk blokker. 6.000 damage. Og han kan simpelthen gøre, at der er en blokker, der ikke kan blive aktiv igen. Den er rigtig god. Det er også Selvom jeg ikke rigtig så meget har brugt den. det synes jeg, det skal man virkelig, fordi at det er virkelig rigtig godt, så kan du faktisk rest og gøre den inaktiv, de der blockers modstanderen har, så enten dræbe blokkeren eller gå på leaderen. Det er faktisk rigtig godt. Jeg vil sige, bedste er... Ja. Conclay, ikke det store, bare damage. Men fedt kort. Jeg kan lide det. Galdino. Det er til at rest nogle kort. Træk nogle kort, tror jeg. Åbenbart en buff-version af ham. Ja, han ser lidt buffed ud. Så har vi nogle forskellige... ja, det er også til at buffe ens level 6, hvor 6.000 er. Og så hvad var nu den her... okay. Ja, så kan du hæve damage på din Luffy og dine Aces. Den er faktisk ret god. Den er også rigtig fin at have. Var der ikke en for mig af dem her? Man må kun have 4 af dem. Okay. Det er fordi, der er måske lidt ekstra med. Og så har vi Duncard. Og det der faktisk er lidt fedt ved de her Duncards, det, kan du se det? De har faktisk lidt foil, så de sådan skinner lidt. Det er ret sejt. Det er ikke alle starterdæk, der har det. Der er godt lige sådan en ekstra lille finish. Man ikke lige har sin egen, man smider i. Men, Alexander, det var det. Yes. Det var rigtig fedt. Og jeg er vild med det. Jeg er virkelig vild med det her Yamamoto-kort. Og Marco er jeg glad for. Og Buggy. Det var godt nok. Så jeg synes, det her det var en fin høst. Yes. Og så vil jeg sige tak, fordi du vil være med, Alexander. Yes. Så. Hvad skal vi sige? Vi ses i næste video.